Ved du, hvordan du beskytter dit design? I hvilke lande ønsker du det beskyttet? Hvilke produktbetegnelser ønsker du det beskyttet under? Hej, jeg ønsker at få registreret mit design. Hvordan gør jeg? For at få beskyttelse skal dit design være nyt. Du kan ikke få beskyttet dit design, hvis der tidligere er offentliggjort et lignende design. Det skal også have individuel karakter. Det betyder, at helhedsindtrykket skal adskille sig klart fra andre kendte produkters udformning. Du skal være opmærksom på, at designbeskyttelse kun er gældende i de lande, du vælger at registrere dit design i. Hvad gør jeg nu? Hvis du ikke registrerer dit design, kan det alligevel være beskyttet i EU i 3 år, gennem det, der hedder uregistreret EU-design. Her er du dog kun beskyttet, hvis nogen decideret kopierer dit design. Efter udløbet af 3. årsperioden er der imidlertid ingen mulighed for forlængelse af beskyttelsesperioden. Hvis du oplever, at dit design bliver kopieret, har du brug for at kunne dokumentere udformningen af designet. Du bør derfor gennem dokumentation, der viser udformningen af designet, og sørge for, at alle dokumenter er dateret. Hvis du vil registrere dit design, kan du sende en ansøgning online via vores hjemmeside, eller du kan udskrive og udfylde papirformularen, som er tilgængelig på vores hjemmeside. En designansøgning kan indeholde et design eller en samregistrering. Er det en samregistrering, altså hvor du registrerer flere designs i samme ansøgning, skal alle ligge i den samme produktklasse. Man kan for eksempel godt registrere flere lampedesigns i den samme ansøgning. Så vil hver lampe i samregistreringen få sit eget registreringsnummer, når den registreres. Hvilken slags oplysninger skal jeg bruge i min ansøgning? Du får brug for dit navn, adresse og kontaktoplysninger, en grafisk fremstilling af dit design, hvilket betyder, at vi har brug for klare, skarpe billeder af, hvad du faktisk vil registrere. Dette kan være fotografier eller tegninger med en neutral baggrund. Endelig skal du bruge de produktbeskrivelser, som designet er tiltænkt. Kan jeg ansøge som en person, eller skal det være som et firma? Du kan ansøge både som privatperson eller som firma. Vær opmærksom på, at designet vil blive registreret i det navn, der står som ansøger. Kan jeg selv udfylde ansøgningen, eller skal jeg bruge en rådgiver? Nej, det er ikke nødvendigt at bruge en rådgiver eller fuldmægtig, når du indsender en ansøgning. Vælger du at bruge en rådgiver eller fuldmægtig, kræver dansk lovgivning, at det er en professionel, der har ret til at repræsentere dig ved en ansøgning. Som myndighed kan vi ikke anbefale nogen bestemt, men vi har en liste på vores hjemmeside. Hvor kan jeg finde produktbetegnelser? Du finder de forskellige produktbetegnelser, som også hedder Locarno-klassifikationen på vores hjemmeside. Du kan også søge i Design Class-databasen, som også er på vores hjemmeside. Hvor længe varer beskyttelsen? Designregistrering er maksimalt 25 år. Et design skal fornyes hvert 5. år. Det koster det samme, som da man ansøgte. Designregistreringen kan derefter fornyes for yderligere perioder af 5 år ad gangen, op til maksimalt 25 år. Hvor lang tid tager det at registrere mit design? Når du indsender en ansøgning, skal den undersøges. Men dit design er beskyttet fra ansøgningsdatoen. Det registrerede design vil derefter blive offentliggjort i det danske Designtidende. Når du indsender en ansøgning, kan du anmode om udsættelse af offentliggørelsen. Med andre ord kan udgivelsen af registreringen af dine designs blive udskudt i op til 6 måneder. Dette giver dig for eksempel mulighed for at finde producenter til produktet, mens detaljerne i designet stadig er fortrolige. Hvor meget koster det? Der er et gebyr for en ansøgning om registrering af et enkelt design. Ved samregistreringer er der et ekstra gebyr per design. Hvis du ønsker at forny dit design, skal du betale et specifikt fornyelsesgebyr. Du kan læse om gebyrer og betalingsmetoder på vores hjemmeside. Generelt refunderes gebyr ikke. Pas i øvrigt på vildledende fakturaer. Hvis du er i tvivl om betalingsanmodninger, er du altid meget velkommen til at kontakte os. Tror du, det er nødvendigt at registrere mit design? Der er ingen forpligtelse til at registrere dit design, men hvis du registrerer dit design, får du enerettigheder til det, sammen med retten til at sælge, lease eller licensere
det til andre. Det viser også omverdenen, at du har taget skridtet til at beskytte dine intellektuelle ejendomsrettigheder. Husk, skab et design, der er nyt og har individuel karakter. Bestem, hvilke produktbetegnelser du vil søge beskyttelse i. Bestem, hvilke lande du ønsker beskyttelse i. Ansøg om designregistrering. Betal ansøgningsgebyret og de løbende fornyelsesgebyrer. Hvis du har brug for flere oplysninger, er du altid meget velkommen til at kontakte os i kundeservice på telefon eller besøg vores hjemmeside.